Nå, det var lige en pakke, det var Tixens hundemad. Tixen sidder derovre. Ja, lige om lidt åbner vi en skat, hun skal lige blive færdig her. Åha, nu håber jeg kan få ud at lægge to videoer sammen, eller så må det blive en del 1 og del 2 på YouTube, fordi jeg er ikke den bedste til at klippe videoer, men sådan er det. Ja, hvor kom jeg fra? Ja, det der med godt og ondt. Med hjemløs. Friheden. Ja, det kæmper vi lidt med. Og det er især svært, når man er flyttet her til Jylland og har mindre lejlighed, eller har mindre sådan mulighed for at komme ud og rundt. Hvor i København, selvom man ikke har bil og kørekort, og man så ikke engang har penge til bus og tog, så kan man komme rigtig langt med at føle en frihed og gå meget rundt og opleve en masse ting og møde en masse mennesker uden en krone på lommen. Og der kan jeg godt mærke, at ensomheden den rammer mig lidt nogle gange her. At vi ikke rigtig kender nogen, og har ikke rigtig råd til. Vi er stadig ved at opbygge vores hjem. Altså det hele første år i lejligheden havde vi ikke engang nogen seng og sove, vi sov på gulvet. Så, og det er også svært at bare stå op og ikke have ondt og bare være klar på at søge arbejde, passe møder på kommunen, eller hvad man nu skal, begynde at rydde op i sin gæld og begynde at gøre rent i sit hjem og finde ting til sit hjem. Men på en eller anden måde, så selvom det har været rigtig hårdt, så tænker man tænker på, at det alligevel kun er lidt over 2 år, vi har været i bolig. Så har vi fået rigtig meget, og jeg skal nok vise jer det hele. Men på en eller anden måde, så har Gud haft hånden over os, og ja, vi er et sted nu, hvor vi har en seng og bord og en sofa, og noget har vi fundet på store skrald, som nogen har måttet hjulpet os med at køre hen, og noget har vi fået gratis, og noget har vi købt billigt, og som det nyeste nye, så har vi endda fået. Ja igen, jeg er 33, min mand er 46, ja, det var ikke helt af min gode vilje til den pris, der det var en rigtig, rigtig stram sidste måned, men sidste måned fik vi endda vores første smart TV, nyt smart TV i fladskærm. Og det er jo ikke fordi vi skal være penge og overfladestyret, men det snakker vi om, og det var fedt at opleve, at vi har fået det. Og det forstår jeg heller ikke, folk ikke altid, at wow, okay, vildt, jeg har fået fjernsyn til lykke, ikke? Men også i starten, da vi ikke havde noget fjernsyn, så havde jeg min bærbare stadig har, før jeg blev hjemme sidste gang. Den er stadig i livet, har det ikke godt, men den er livet, der så vi film og sådan noget på den på gulvet, men vi var glade, vi var så glade. Men der er rigtig mange naboer og så videre, for eksempel, folk forstår ikke rigtig det der med, du kan ikke bare sådan, det er ikke sådan en modskifter, når du ikke er hjemløs mere, og er bolig, men så er det bare normalt, og folk der møder dig, de går ikke ud fra altid, at du har været hjemløs, de har masser af forventninger til dig, og jeg har altid drømt om, at naboer skulle kunne lide mig, og have et godt naboskab, og det er ikke altid lykkes super godt, og nogle gange har det også været min egen skyld, men for eksempel noget, som var rigtig svært her, det var også, det var fantastisk, at det er i stuen, det er en super stor åben lejlighed, der gør, at jeg føler, at jeg kan trække vejret her, og der er en have, en kæmpe baghave. Så det er dejligt, men med det følger der med, at du både skal passe et hjem lige pludselig, og komme ind i nogle rengøringsrutiner, og hvordan man nu holder et hus rent, som man faktisk også ikke glemmer, når du kunne, når man så sidder fast i hjemløs i noget tid. Og en have, der skal passes, og der er nogle regler i en boligforening, der kunne jeg godt mærke, at jeg meget hurtigt blev udfordret i starten, da jeg troede, nu får jeg en lejlighed, nu kan jeg bare ligge og sove og hvile mig i en periode, og det er helt godt. Nej, der skulle betales regning, der skulle gøres rent, der skulle ordnes have. Der skulle skaffes redskaber, så man blev uvenner med naboerne, fordi f.eks. her i hvert fald, der er der sådan en masse regler om, hvor stor hækken skal være, og man skal klippe græs, og vi begyndte at få kommentarer fra nogle naboer. Ikke mange, der var nogen, der også var søde, men også nogle, der slet ikke engang er vores nabo, bor en helt anden gade, der var åbenbart i går kæde, så for at vide, at I skal huske at slå jeres græs, og I skal klippe jeres hæk, som om at det er bevidst, at nogle mennesker ikke gør det. Nej, vi havde ikke lige råd til en græsslåmaskine de første par måneder. Vi havde ikke lige råd til en haveklipper. Og vi projicerede faktisk de her ting, faktisk nu, hvor jeg tænker tilbage, forkert. Jeg tænkte faktisk mere på andre mennesker end mig. At jeg projicerede så at være venner med naboerne, frem for at vi har det godt. I stedet for at tænke på, at vi skal spare op til en sofa, og vi skal spare op til en seng, så har jeg projicerede, at noget af det første, det skulle være en græsslåmaskine sammen med Dimmer, så vi ikke var uvenner med naboerne over det. Det var, at der skulle findes noget andet havegrej, og stadig mangler vi nogle ting. Altså det der med at være i lejlighed, det synes jeg godt nok er en ond cirkel, ting der skal købes hele tiden, det har jeg lidt svært ved, ikke? Er der så mange ting, man har brug for i en lejlighed, for at have en pæn lejlighed og have en pæn have?
Det kæmper jeg stadig lidt med, ikke? Det er, hvor meget arbejde det kræver, og hvor mange redskaber det kræver. For eksempel lige nu her, så har der været sne for ikke så længe siden, og der sagde min nabo bare den helt flink. Ej, men skal det der ikke skovles væk og sådan, fordi, ja, man kan glide. Jo, det skal det, siger jeg så, ikke? Men vi har ikke sådan en skov lige nu, og der er ikke råd til at købe det hele på én gang. Det kommer til at tage nogle år, når man bygger rede, og især når man ikke har mange penge, især når man ikke, du ved, har et stort netværk og kan holde en fin flytterfest, og der er masser, der kommer med gaver i løbet af et par uger. Det er ikke alle, der har det sådan. Det ved jeg også fra, måske dig, der ser med. Altså, sandheden er tit den anden. Altså, der er mange, der kæmper økonomisk med at have til et hjem, eller fylde et hjem op, og jeg er glad for, at vi har, hvad vi har nu. Og der er stadig masser på listen, men det skal nok komme. Ja, men nu jeg i hvert fald vil italesætte, det er sådan det, man kalder for hjemløsgade. Den folk snakker om at være funktionshjemløs. Nogen, der fx så kommer i lejlighed, man kan slet ikke være i den, og det oplevede jeg rigtig meget i starten. Og var meget overrasket over, at jeg oplevede det, men jeg havde faktisk forventet det fra dimmer. Men jeg kunne simpelthen ikke trække vejret i starten. Jeg skulle hele tiden have luft, jeg følte luften indenfor og var for varm. Det var ikke rigtig luft, jeg skulle hele tiden åbne vinduet, jeg hele tiden skulle gå ud og... Og hvis jeg var hjemme i nogle dage i træk, altså, så fik jeg sådan helt klaustrofobi og angst, og jeg skulle ikke have trykket for, at jeg skulle have åbne døre og åbne vinduer. Og man skal meget hurtigt blive bevidst om, at der skal være en vis form for temperatur i huset, så man jo ikke får svamp og ødelægger ting og så videre. Men jeg kæmpede rigtig meget med luften. Og stadig så er sådan, der fryser lidt senere end andre, og... har lyst til at lukke et vindue lidt til en andre, det er noget, jeg skal være opmærksom på, og jeg har lyst til at tænde varme lidt til en andre, men der er nogle regler med temperaturen, skal være, hvad den skal være i husreglerne her, og det må vi acceptere, især for eksempel her, vi bor lige ved en sø, og før har de her lejligheder, fordi vi flyttede en helt nyrenoveret lejlighed, selvom det er gamle hus, så er nyrenoveret, og før har de haft kælderrum, men vi bor lige ved var det å, eller var det sø, var det å, og jorden er rigtig fugtig her, og vandstanden stiger også lidt. Så kælderrummene her, de begynder at få fugt i fundamentet, så de er blevet helt fyldt op med asfalt, så der er ikke nogen kælderrum her mere. Men der er endda et lille udrum, et lille skur. Men det betyder måske også, at det er især vigtigt i sådan en lejlighed at være ops på, at man nemlig ikke holder lejligheden for kold, så den ikke bliver fugtig og får fugt og fordi får skader og sådan. Ikke? Jeg har også havnet hjemløs før. Faktisk det her, det er allerede en anden lejlighed, jeg sidder i. Den første, det var et privat bolig, og der var altså svamp, vi bare havde malet over, og så begyndte den her svamp at dukke op i de næste par måneder. Og jeg havde især rigtig svært med at trække vejret der, så det tror jeg havde noget med svampen at gøre. Men det havde jeg også i den her fine, nyrenoverede lejlighed i starten. Der var den kamp, og der vil jeg sige, jeg var nogle gange nærmest ved at gå fra lejligheden. Jeg var nærmest ved at gå fra min mand. Og havde lyst til at pakke min taske, og ved bare, at det her de få ting, og min hund, jeg skal forholde mig til, og ikke alt andet, jeg kan ikke forholde mig til det hele, jeg skal bare ud i en skov og være en dag eller to, eller måske resten af livet. Men alligevel, når man så er der en dag eller to, så er det jo koldt, er det dejligt at være i en lejlighed, er det ensomt, det er rart at komme tilbage til sin mand og sådan. Så jeg har haft meget kampe med min frihed, og faktisk bare det med at være indenfor, om folk kan forstå det eller ej, og jeg prøver at forklare det så godt jeg kan, men jeg vil bare sige i hvert fald til, hvis andre ser med, der måske også har siddet fast hjemløshed og har de her kampe, eller har haft, eller har dem rigtig meget lige nu, så vil jeg bare sige, hold ud, det bliver bedre. Og ja, jeg sidder og pakker din taske og gå fra lejligheden, når du føler, at du alligevel ikke har nogen penge efter regninger. Og så er bare sådan helt bare accepterer du hjemløs og gå fra stedet. Så hold ud derinde. Jeg tror, det er okay så. Med din mand eller alene, eller hvad du gør med din hund, eller hvad. I stedet for at begynde at gøre det der som en praksis. Førhen, der begyndte jeg at have den her praksis, jeg begyndte at dyrke. Så mange, der har haft kæmpet eller kæmper med PTSD, jeg har haft kæmpet rigtig meget med PTSD også, der har kæmper man meget med det der med, inden så vil man slås, eller så vil man væk. Fight or flight instinct. Begynder at være sådan meget dyrisk drevet på en måde. Og det havde jeg rigtig meget, og jeg var både god til det der med fight og flight i mit liv. Men til sidst, så gad jeg bare ikke engang fight, så blev det bare sådan, at livet blev for hårdt. Og når jeg ikke følte, at jeg blev helt presset på eller taget af, så pakkede mine ting og gik. Og det var også det, jeg gjorde med min eksmand, i stedet for at have lyst til at blive ved med at diskutere med ham, forklare ham, at jeg har brug for ro, jeg har brug for, at du også tager dig af mig, og ikke den anden vej. Så det kunne mærke, at nu kan jeg ikke mere, så
så gik jeg bare på hjemløs. Hvor den her gang, der prøver jeg at handle anderledes. Jeg prøver nemlig, har vi prøvet, hvor vi sammen tager på sheltertur en weekend, eller i stedet for, at jeg går i uvenskab og siger, nu skal jeg bare være hjemløs, og jeg er fuck dig, og fuck hjem, jeg kan ikke det her. Så faktisk lige træk vejret og sige, og husk på, at det er en skade, og at det er noget, man skal arbejde igennem, og det er ikke altid vedkommende. Det kan også være mig. Nogle gange, når jeg synes, at min mand har været for meget, eller ikke har forstået mig, eller har stresset mig, eller et eller andet. Så det er ikke altid, fordi han har gjort noget forkert, og han har stresset mig. Det er mig, der er måske allerede i forvejen stresset. Det er mig, der er i forvejen svækket. Det er mig, der i forvejen har paraderne op. Og måske er det så okay at sige, ikke at jeg går fra dig, og jeg skal bare være hjemme, så kan jeg bare ikke andet. Så bare sige det der med, at skal vi tage på en sheltertur sammen? Skal vi ikke gøre det som forskelligt? Eller sige, at det okay, jeg tager på sheltertur alene. Eller hvis man har nogle venner, man kan besøge, så man føler, der er ro til at være der et par dage, og ikke føle, der bliver krævet noget af en. Det har reddet mit ægteskab, at nok jeg har en mand nu her, der, selvom han er et eller andet sted ikke helt okay med det, så er han okay med det. I stedet for, han siger det som, at jeg går fra ham, selvom han gjorde det også i starten, så har jeg jo snakket med ham. Det er jo det der med, at vi hedder hjemløs. Det er ikke med, at jeg vil gå fra dig. Det er bare et område åbenbart. Det er heller ikke alle hjemløse, der fungerer på samme måde, og får samme skader og samme problemer. Og lige der har de mig simpelthen ikke haft det problem, men har bare behov for at smutte fra mig, eller smutte fra hjemmet, og jeg kan ikke trække vejret indenfor. Der har Dimitri været, ja, stærkere på det område, og der har jeg været meget ramt af det. Og stadig, så sidder jeg lige nu for eksempel med ben her på smadret, og så er jeg fast hjemme, og jeg kan mærke, at det begynder at komme lidt igen. Jeg begynder at føle mig ensom, og fanget, og jeg har bare lyst til at være ude i naturen. Kom lidt ud, kom lidt rundt. Det er jeg glad. Og det kan jeg ikke så meget lige nu, men det er noget, jeg er bevidst om, og jeg er blevet bedre til det, og jeg har det bedre med det. Jeg er så glad for, at jeg ikke for et år siden gik på den her lejlighed, og jeg har været ved at gå flere gange, og havde jeg ikke haft dimmer til at kæmpe for os og kæmpe for mig, så havde jeg måske ikke klaret det. Så nogle gange kan man heller ikke klare det alene. Det er rigtig vigtigt, at man har en hjælpende hånd. Og det er bare ikke altid kommunen eller psykiatrien, og man så er tilknyttet dem af den hjælp, eller kan give den hjælp, som man vil. Det er også fint, hvis der er nogle gode sagsbehandlere, hvis der er en god kontaktperson, hvis der er en god psykiater, der lytter til at hjælpe dig. Men jeg har fx også oplevet et stærkt overgreb på systemet af, føler jeg, som barn, altså som teenager, hvor når jeg har været på børnehjem, for eksempel. Der blev jeg fx sendt til møder på kommunen, og jeg blev sendt til psykiatrien, men der var dage. Der var mange dage, hvor jeg ikke engang fik et fast måltid mad 3 gange om dagen. Der var dage, hvor der ikke var et fast, varmt, godt, mættende måltid mad om dagen. Der var mange dage, hvor der var ikke en eneste voksen, der spurgte, hvordan jeg har det. Rigtig mange måneder. Faktisk tror jeg ikke, jeg tæt på fingrene. På de 2 børnehjem, jeg i alt har boet på i flere år. Så på fingrene, jeg kan tælle de pædagoger. Og dage, hvor jeg er blevet spurgt om, hvordan jeg har det, hvor nogen har rækket ud til mig. Fordi der er bare ikke samme, om du så er nok på ude til det bedste børnehjem, ungdomspension, anbringelsessted, kald det hvad du vil, potato potato. Så er der bare på børnehjem og herberger og krisecentre bare ikke tid til den enkelte. Det er der simpelthen bare oftest ikke, om der er gode ansatte. Selv når man bliver tilknyttet på eksempel kontaktperson. Det blev jeg også på børnehjem, efter jeg boede nogle måneder. Så fik jeg en kontaktperson på stedet, det vil sige en pædagog, der så er din pædagog, som har 1 time om ugen til dig. Eller hver en uge eller et eller andet. Og hvis vi sammenligner det med et rigtigt barn, med en mor og far, tænk hvis du boede i et hjem, hvor din mor og far, altså mange har oplevet, hvor en forælder er lidt fraværende, eller ikke tage sig ordentligt af en, eller skilsmissebørn, og sådan. Forestil dig, at du ikke har en mor, eller en far, og er på et børnehjem, og udadtil så fiser der masser af pædagoger frem og tilbage, udskiftning af pædagoger, og pædagogstuderende, og alt muligt. Men der er ikke en eneste af dem, der er en fast voksen i dit liv igennem flere år, og der har mere tid end en time til dig om ugen. Og det er heller ikke altid bliver overholdt, for så er der ferie, eller så er der sygdom. Nogle gange, da jeg boede på børnehjem, så har jeg haft, tror jeg, måske 1 time om måneden, hvor der er sådan en voksen, der har sat sig ned og brugt tid med mig. Og når det så har været, så har jeg haft behov for den her time til, vi skulle have en recept, eller jeg skulle køre til et eller andet sted hen, eller et eller andet.
det er bare lidt nogle hårde præmisser at vokse op under, så selvfølgelig så er det selvfølgelig bedre at være på børnehjem end på gaden, mener nogen, men jeg har for eksempel allerede boet på frivilligt på gaden, selvom jeg har været tilknyttet børnehjem, fordi det har ikke været i orden, hvad der har fået at foregå på børnehjem, og der var også minimum omsorgsvigt på børnehjem, og det er bare svært i børnehjem, hvor det til at føle som et trygt hjem, som en familie. Der er jeg også blevet udsat for ting allerede på børnehjem, der skulle være det sted, der hjælper mig i systemet. Blev udsat for overgreb, blev udsat for pædagoger, der kigger på yngre piger, pædagoger, der har lyst til at røre på mindre piger. Jeg har oplevet andre beboere, der har overfaldet mig eller voldtaget mig, og jeg har oplevet, at der ikke er blevet taget hånd om det. I nogle tilfælde er det slet blevet opdaget eller spurgt ind til, hvordan jeg har det. En gang oplevede jeg også, da jeg var 14 år på det første børnehjem, at en anden beboer på 17, snart 18 år, en del fysisk større end mig, dreng, der bare gik amok på mig, med to pædagoger i stuen bare så på. Og en gang gik han og fysisk prøve at tage ham fra mig, hvor man kunne sige, at to voksne måske kunne bedre holde en 17-årig end en pige på 14 år, hvor jeg blev tæsket til gulvet og fik min kæbe af led. Sådan noget skal bare slet ikke ske en 14-årig. Men udadtil så børnehjemmet jo fint ud. Men jeg valgte allerede dengang ikke hænge ud på børnehjem meget mere nødvendigt. Og det tror jeg faktisk, jeg redde mig selv også for mange ting der. Jeg brugte tit børnehjem som et sted, hvor jeg bare en gang imellem sov, hvor jeg skiftede tøj, hvor jeg lige skiftede taske. Og der var simpelthen ikke nogen voksen nok omkring mit liv til at sige, Nat, du skal være noget mere hjemme, og så sørge for, at det blev et lidt tryggere hjem. Så ja, og det samme kan man også sige, sker på mange herberger, krisecentre desværre, og som der tit er ansatte. Jeg synes sådan set for det meste på hvert et børnehjem, eller hvert et herberg, eller hvert et krisecenter, jeg har været på igennem mit liv. Og jeg har været på krisecenter med min mor som barn, da hun havnede der, eller da jeg havnede der selv som voksen. Også tit alt for sent, det skulle jeg også have gjort. Jeg har selv været sådan en, der var, jeg har det fint, jeg klarer den selv. Der har måske også hurtigere skulle have taget imod hjælp, hurtigere sagt, at jeg blev udsat for nogle ting. Hurtigere taget imod en eller anden herbergsplads, eller krisecenterplads, hvis nogen sagde, det var måske det, jeg skulle snakke om. Hvor tit er det faktisk ikke engang noget, kommunen snakker om, når jeg så faktisk også nogle gange har sagt, jeg har ikke noget sted at bo, kan I hjælpe mig med det? Om så kunne de snakke om jobprøvninger og aktivitetscentre, og jeg skal tage mine piller og dit og dat, hvor nogle gange har tænkt, hallo, jeg har ikke brug for at tage en pille, jeg har brug for at tage over hovedet økonomi, og det er ikke altid, jeg heller har haft tag over hovedet, eller bare en kontanthjælp altid. Det har også været en kamp at få, og det er bare heller ikke fedt, at man skal spørge om det hele, men ja, jeg er nu, så på en måde, så har jeg lyst til at brokke mig over en masse ting i mit liv. På den anden side, så er jeg taknemmelig for mit liv, at jeg stadig er her, og stadig et eller andet sted taknemmelig for, at jeg er i Danmark, fordi der er også nogen, der siger til mig stadig den dag i dag, som jeg har boet det meste af mit liv i Danmark. Jamen, du kan bare smutte ud, hver gang jeg siger noget kritisk. Jamen, så kan du bare smutte hjem til Polen igen, så du kan lidt lukke det bæret, så kan du bare fisse hjem til Polen. Danmark er mit hjem. Det kan godt være, at sådan som udlændingepolitikken er i dag, så kan jeg ikke blive dansk statsborger. Jeg får aldrig dansk pas. Jeg skal bare være glad for, at jeg har opnået permanent opholdstilladelse. Der sidste ende alligevel ikke helt permanent, hvis man laver gæd i den. Så er Danmark bare, så er jeg snart mere dansk end polsk, og det må folk bare snart anerkende, om det står i en papir eller ej. Jeg er ligeglad med, hvor jeg er født hen, hvad mit blod siger, eller whatever. Jeg boede mest af mit liv i Danmark, det her er mit hjem, og det her er, hvad bliver det her, jeg bliver gammel, og det er højst sandsynligt, her jeg dør. Så I'm sorry til dem, der føler, at jeg har til tider samfundsnasset, eller gør det nu, eller hvad de synes, det beklager jeg meget. Jeg har stadig, og jeg har bestemt også været ude at arbejde på både godt og ondt. Jeg har haft en af de hårdeste jobs her i verden. De meste år af mit liv, en voksen liv i arbejde, der har været prostitution. Så jeg føler, at jeg har tjent rigelige mennesker rigeligt i den her verden. Jeg har også været i en masse jobprøvninger, jeg har været i en masse uddannelsesforsøg. Jeg har været i en masse jobs i kortere og længere perioder, deltid, fuldtid, men ofte desværre, når man så lever fra regning til regning, eller ikke har fast her overhovedet, så er det svært at passe tingene. Men samtidig måske har behov for at gennemgå nogle traumer, eller komme over nogle traumer. Alle mennesker kender det med, at de har brug for en periode i sit liv med ro. Og der vil jeg sige, det var bare ikke lige fra den dag, jeg fik nøglen, at jeg bare følte, at der var ro. Der var med det samme masse regninger, der kom ind ad døren. Åbenbart så var der en fogedretssag, og alt muligt, og bare ved at vælte mig af pinden helt. Fordi jeg åbenbart skyldte 150 kroner på et optankningskort til DSB, jeg havde overset.
der havde røget til fodretten og blevet til flere tusind i stedet for. Og det var bare ikke, jeg var sådan set ikke klar til at fiske rundt til en masse møder og jobprøver og det hele. Så jeg er rigtig glad for, at jeg er blevet førtidspensionist. Og jeg ved godt, at for mange, så tænker man, ej, det er da en flit erklæring, og det er da ikke noget fedt over. Jeg vil sige, at jeg er rigtig glad og taknemmelig, at jeg har fået den her for, ja, omkring, da jeg fik noget at være et par måneder på en kontanthjælp, når hvis vi fortsatte på en kontanthjælp, og jeg ikke fik den pension, så havde vi allerede været hjemløs igen, så jeg er rigtig, rigtig taknemmelig. Selvom at vi er gift, og jeg har fået en samlevende sats, og så har den pension reddet os, altså, det har den altså, og det er ikke mange penge, men vi havde i hvert fald allerede været hjemløs, hvis jeg ikke havde fået den. Og det er svært at få penge til at strække hele måneden tit stadig. Jeg har stadig også i perioder solgt hus og bil, som jeg har været i bolig. Vi har også skrællet nogle gange for at klare dem. Jeg er så sikker på, at hvis jeg ikke havde fået den pension, så havde vi i hvert fald ikke klaret dem. Stadig med den, så i starten i lejligheden, der var vi måske stadig på kontanthjælp. Men i hvert fald tak til pensionen, tak til, at der har været enkeltstående gode næstekærlige mennesker, der har ville hjælpe os, at vi stadig er i bolig. Alene kan mange af os ikke klare det her i livet, og det finder vi først ud af, når vi står derude og ikke kan klare os selv. Og sidder måske fast i systemet i en længere periode, kan man sige, okay, jeg kan ikke klare den selv, og systemet selv, der er selv, om det er en kontanthjælp eller hvad det er, den er ikke tilstrækkelig. Vi ved alle sammen godt, at en ren kontanthjælp for eksempel, den er ikke til at leve af. De fleste kan ikke leve alene i en pension. Vi har det stadig stramt, som jeg blev førtidspensionist, og Dimmer han har et lille job nu. Så har vi stadig ikke altid særlig nemt. Altså, vi er midt i måneden, og vi har ikke, vi har 1400 til resten af måneden, ikke, to mennesker. Så det er jo svært, men jeg fortryder virkelig ikke, at jeg kommer ud hjemme i syd. Det gør jeg ikke, som jeg på et tidspunkt havde troet, jeg havde accepteret at være derude. Så er jeg faktisk rigtig glad for, at jeg er i en bolig. Men det er helt klart, der er både, det, jeg har det lidt som om, at der både er fordele og udlemper ved begge dele. Bolig selvfølgelig er bare, at man hele tiden arbejder. Der skal hele tiden købes noget, man skal hele tiden gøre rent, man skal hele tiden have mad, man skal hele tiden ordne en have, eller ordne et eller andet ude, eller sørge for at være i arbejde. Sådan, man er sådan hamster i et hjul, hvor når man er hjemløs, så er man vel også på en måde et hamster i et hjul. Man skal også hele tiden, hvor skal jeg sove, hvor skal jeg spise, men det er på en simpler måde. Hvis jeg ikke kunne overskue noget på gaden, så kunne jeg ikke det. Og der var også nogle perioder, hvor jeg lader systemet og kommunen presse mig til jobprøvninger fra gaden af, hvor jeg ikke kunne overskue det og skulle nok have sagt nej, men jeg var bange for at blive sanktioneret i kontanthjælp eller miste den, for det har jeg også prøvet før, når jeg egentlig havde den. Så jeg har også nogle gange blevet kørt træt af systemet, der egentlig skulle hjælpe os. Det tænker folk ikke over. Folk tænker, at man får bare, og du får bare en pension, du får bare en kontanthjælp. For det første, så er der mange, der ikke har ret til en kontanthjælp. Bare en kontanthjælp. Altså, min mand har stadig ikke ret til en kontanthjælp. Mister han det her arbejde, får han ikke nogen kontanthjælp. Udlændingen skal jo bo her i 9 år efter godkendt ophold. Så det vil sige cirka 10 år, og have arbejdet op til minimum 2 år, før de kan søge bare en kontanthjælp. Så det tænker mange mennesker ikke over, for det ved de ikke, for de har ikke været i den situation. Derfor laver jeg for eksempel de her videoer her. Udover at det måske er meget hyggeligt at have nogle snakker nogle gange. Fordi igen, Dimitris han er russisk talende lette, og jeg er polak, men jeg taler bedre dansk end polsk, og vi snakker sådan polsk-russisk sammen, hvor mit polsk er halvt så godt som det danske minimum. Og det er alligevel ikke helt russisk, og han forstår nogle polske ord, og jeg forstår nogle russiske, men vi har ikke sådan lange og dybe samtaler. Stadig kan vi have det, og vi har stadig ikke råd, og de har stadig ikke overskud til at gå i skole siden af arbejde. Og lige nu så er det bare, at vi igen har et arbejde, nemlig så vi ikke mister boligen. Og ja, der har nogle søde kollegaer, der både prøver at snakke lidt dansk og engelsk til ham, men vi er ikke alle lige lærende, vi er ikke alle lige sproglige, og det må bare komme til sin tid. Jeg er bare glad for, at der er et arbejdsplads, der har haft plads til ham, og set, at han er en god arbejder og en god mand. Der kommer til tiden, der er der gerne ekstra, hvis der er behov for det, der gør sit arbejde ordentligt, der sidder ikke med sin telefon frem på arbejde hele tiden, der er god til at tage fat, der kan bære nogle ting. Altså, han er en god arbejder, som ikke er sproget, men derfor ham har det været en rigtig stor kamp i forhold til med sproget. Der er skolebænken ikke det nemmeste at raste for ham. Og det tror jeg egentlig også
bunder i nogle af hans traumer, eller måske eller andre end mine, men han er jo 46, så han er født i Letland, og han er jo født stadig dengang, der var noget, der hed Sovjetunionen jo, da landet omkring var under russisk styre, ikke? Og det er jo ikke, selvom nogen prøver at forklare det med, som at det er jo ligesom bare Europa nu. Ej, Sovjetunionen og Europa, det der med landet melder sig ind i Europa, og derfor har lidt nogle fælles regler, de er enige om. Det er ikke helt det samme, som hvad Sovjetunionen var, og det finder jeg også bare endnu mere ud af, at jeg kender ham. Og en af grundene til, at jeg tror, at han har for eksempel indlæringsvanskeligheder med nogle ting, og med skole og sådan noget, og nok helst gerne vil undgå det så længe muligt, med at starte i skole, kan jeg mærke på ham. Det er fordi noget af hans trauma, det ligger i, at han har... Jeg ved ikke, vi har ikke hørt så meget om det. Jeg ved ikke, om andre lærer om det i skolen, men jeg kan huske, da jeg var barn i skolen, så lærte vi om Tyskland og Hitler og Hitlerjungen. De havde noget tilsvarende under Sovjetunionen, som der er lidt nogle skoler ish af rundt omkring, allerede genetableret i Rusland igen. Det var lidt sådan nogle alle små drenge, med mindre at forældrene nærmest gemte den væk i et eller andet lille by i en skov. Og han er fra Riga, det hovedstaden i Letland, så det var ikke særlig skjult område, han stammer fra. Alle drenge, de skulle i skole, ligesom vi skal, men de skulle ikke nemlig lære lettisk i en eller normal folkeskole, som vi vil sådan sammenligne det med. De har gået i noget, men der er nok nærmere lyder som det der Hitlerjungen, hvis folk ved om det. Det er sådan nogle små soldater-kommunistskoler, hvor man bliver hjernevasket med, man er russer og ikke... som lette i det her tilfælde. De har også haft dem i Ukraine, de har også haft dem i Armenien og alle tidligere sovjetiske lande, alle de lande, som Rusland havde kontrol i, det der, fordi der er så mange i dag, der snakker russisk, fordi Sovjetunionen eksisterede så mange år, at man kunne bare sådan nærmest hjernevaske eller vaske et sprog ud af folk. Et folk blev, altså hans forældre har skulle snakke russisk, og når han bliver født, skulle han snakke russisk. Altså, han er jo anden generations russisk talende lette. Altså, det ved jeg ikke, om folk forstår. Hans lillebror, for eksempel, han er født lidt senere, så han har gået i en skole, hvor de har lært ham lettisk, og uden han skulle lege en soldat, så han kan både lettisk og russisk. Han er jo kun 5-6 år yngre end ham. Han har haft helt andre kår, helt andre papirer, helt andet liv, end han har. Og der tror jeg, noget af hans trauma er noget af det, han har været udsat for i den skole, og det har nok ikke været helt sjovt, som han ikke så gerne snakker om. Men det var af skole og det der med indlæring, og især når folk siger, du skal lære noget, så står han af, ikke? Vi har begge noget med, at der er ikke nogen, der skal sige skal til os, det er helt sikkert. Der har vores grænser nok været overskredet begge to meget tid i livet, derfor er vi stadig sådan en vis form for frie sjæle, og derfor kan vi stadig være sammen, men nogle gange så dunker vi også lidt sammen, ikke? Og så skal vi trække vejret. Og der kommer også bare kommunikationsproblemer af det, ikke? Så vi har sådan... Mange sagde også til mig, der stadig var hjemløs. Du skal da heller ikke finde dig en anden hjemløs kæreste. Og jeg var også dum, at jeg havde en hjemløs kæreste kort tid inden ham. En, der ikke skulle være kæreste. Man begyndte at sætte sig på mig, og jeg kunne bare ikke sige ordentligt fra. Og vi endte med at blive kæreste nogle måneder. Og det var rent helvede, for han var voldelig og dybt misbruger. Alt, hvad han kom i nærheden af. Så jeg ved heller ikke, hvad jeg tænkte på. Men... Folk sagde til mig, ikke hjemløs, ikke flere, men jeg var sådan, hvordan kan jeg benægte et andet menneske, og selv forvente, at nogen vil elske mig, men så sige nej til dem i den situation. Så jeg var ikke lige klar til at have en partner måske, eller tænkte, det var det, jeg skal, og jeg led efter en mand nu. Det var bare sådan, det skete. Gud satte ham på min vej, og vi har holdt sammen i siden, og der er en mening med galskaben, og nok fordi, at han har været hjemløs, så kan han elske en kvinde som mig, der for mange andre mennesker kan virke off-putting. Altså jeg kan stadig mærke, at jeg har tit gået i sådan nogle grupperinger, eller været steder, eller lært fra jeg var barn af, at man siger tingene meget lige ude, og at folk bander, og vold har været en normal ting, og ikke at jeg er voldelig, men jeg har i hvert fald også selv på et tidspunkt i livet, og stadig noget skal være meget bevidst om, at jeg ikke skal have for lidt til vrede, og ikke bare skille folk ud, og at det er usund adfærd, ikke? Så... Og det må jeg taler på, for eksempel nu vi har noget mindre sted i Jylland, kan jeg godt mærke, at nogle folk synes, at jeg taler hurtigt, eller jeg taler aggressivt, eller højt, eller det der med at bande, det øver mig stadig at gøre lidt mindre, fordi jeg er nok sådan lidt en gadepige, det har været nok off-putting for nogle mennesker, og
det der med, hvad er okay i nogle sociale sammenhænge, og ikke er sådan, faktisk lærer, hvordan man begår socialt helt stadig, ved at sige, at jeg synes, jeg er okay intelligent, men stadig gange vil jeg bare få sagt noget verbalt, så kan godt se, at folk kigger på mig og tænker, at det skulle jeg ikke have sagt, eller det var lige ærligt nok, eller det var ikke lige situationen til det, og der fik jeg lige jokke i spinaten der, ikke? Det kan jeg stadig godt mærke, hvor folk ikke tænker, nå ja, men natten hun har nok været hjemløs og haft et hårdt liv, og det er meget af det har været normen for hende, så hun lærer stadig, at de må lige tilgive hende. Der kan det også være en ting, der gør det svært, at selvom man ikke er hjemløs mere, at få venner, så få oprettet det der nye, gode, sunde netværk, fordi man lærer stadig, og jo ældre man bliver, jo sværere bliver det at få venner, er min oplevelse i hvert fald. Jeg synes, jeg har været rigtig god, da jeg var yngre især. Stadig nu synes jeg, er god til sådan første kontakt, og lige få en ven, eller lige få en kontakt. Men det der med at holde på en ven, have en ven, et sundt langt forhold, hvor det er gensidigt, altså det øver jeg mig stadig på. De må jeg, vi skal have 3 års bryllupsdag her den 27. februar. Og det er bare i sig selv, at jeg har været gift med en mand i 3 år, og været sammen med ham noget tid i den også. Vi har været forlovet et halvt års tid, og jeg tror snart, jeg kender ham i 4 år måske. Det vil være 4 år. Jeg har været gift over 3 år, og det er min rekord. Jeg har aldrig været sammen med en person i over 3 år, som jeg altid ville, fra jeg var barn af, fra jeg var ung af. Jeg har altid synes, der var noget smukt dag, bare at være et par og være sammen resten af livet. Men det har sgu ikke lykkes mig. Og det har så selvfølgelig også nogle gange været på bekostning af den anden side. Men jeg har også været hurtig til at smide håndklæde i ringen. Jeg har også været hurtig til bare at tænke, jamen det kører jeg ikke videre. Jeg sidder og tænker på, skal vi fikse det? Ikke? Kan vi fikse det her? Ikke? Der er nogle partnere, jeg skulle have gået fra, og det er godt, at jeg er gået fra dem. Men der er også nogle gange, hvor altså for eksempel min sidste ægteskab, der har jeg bare ikke mere overskud til at være ligesom den store og være der, være en pleaser og være der mere for at vedkomme, end han kunne være for mig på det tidspunkt, hvor han måske også havde behov for, min eksmand, han kom også fra en svær baggrund, han har også været på børnehjem og sådan, og måske heller ikke altid været den bedste til at have folk tæt på, så det er bare svært nogle gange, når man øver på hinanden. Og der er det bare godt, at mig og Dima er et match, at vi bliver ved med at holde fast i hinanden, og ikke bare opgive hinanden, og prøve at give hinanden plads. Altså, det er også rigtig vigtigt at forstå, så ikke tage alt personligt og nært, at den anden gør. For nogle gange, så er det bare ikke et angreb på os. Og det skal jeg også huske fra mine naboer, når mine naboer siger, ej, skal du ikke klippe hækken, og skal du ikke slå græs, og sådan. Så kunne jeg godt i starten tage meget sådan et angreb, sådan, åh, jeg er bare overhovedet ikke god nok til det her lejlighed, og jeg skal skynde mig at fikse den her lejlighed, og de brokker sig, og ja, nogle gange så er det ikke brokker, det er bare small talk. De ved ikke, at det føles som et angreb på mig, fordi jeg ikke lige har en græsslåmaskine, og jeg nu skal stresse over, at jeg får råd til en græsslåmaskine. Altså, så ja. Det, ja. Og ja, der er bare sket mange ting. Jeg føler, jeg er vokset, og der er sket fysisk og psykisk helbred, så jeg vil også sige til folk, der kæmper meget med PTSD, og hvad de må kæmpe med. Ikke alt er for evigt, og nogle ting bliver bedre. Ikke alt er en livsdom. Jeg ved godt, systemet gerne vil kalde os syge og give os recepter for resten af livet. Jeg har nogle diagnoser på papir, som jeg ikke længere tror på, jeg har. Jeg har også før fået at vide, at jeg skal tage medicin resten af livet. Flere slags præparater. Jeg tager ikke medicin mere, og har ikke gjort det i flere år. Nu er jeg faktisk, jeg er blevet så sund og rask, at jeg endda prøvede mig af med Muay Thai-boxing, fordi at min ryg blev helbredt lige pludselig. Jeg havde i 20 år haft dårlig ryg, og ja, det er måske til en anden video, eller jeg har også en lignende video. Jeg har også fået lov til at stå og snakke lidt om det i en kirke. Jeg føler, jeg har haft et divine møde med Gud, og det kan godt være, at folk tænker, om, tror jeg, du er sindssyg. Men efter det her møde her, altså jeg føler rigtig meget healing og helbredelse, det begyndte faktisk at ske i mit liv, da jeg faktisk blev veganer. Men ikke alt. Jeg kæmper stadig en del med PTSD og rygproblemer, og det bliver også ved med at fortsætte, når man bliver ved med at blive udsat for overgreb, man bliver ved med dag efter dag ikke have en fast seng og sove og sådan, men da vi stadig sover på gulvet her i lejligheden, og jeg egentlig havde fred og havde fået en pension, og der havde jeg bare, jeg havde så ondt i ryggen, jeg har haft diskuspolaps og begyndte at slide og gik på papir af de her ting. Og nok en del af det, for jeg har fået en førtidspension. Men der skete altså noget specielt i nat.
Og selvom jeg lå på gulvet og havde pisse ondt og tænkte, at jeg kan ikke leve sådan her, og det kan være, at jeg har en bolig, men jeg føler stadig ikke ud af at være at leve. Jeg har for fysisk ondt i sjæl og krop, så Gud, du må tage mit liv, eller tage mig, fordi jeg kan faktisk ikke mere. Og der skete noget specielt den dag, og det var 18. oktober 22, og min ryg er helbredt, så helbredt, at jeg prøvede meget med Muay Thai-boksning, og det kan godt være, at det var ikke helt det, jeg skulle, for egentlig så lovede jeg Gud, at hvis han helbreder mig, så vil jeg følge ham. Så vil det være min livsmission at komme ham nær og forstå ham bedre og blive et bedre menneske og gøre, hvad jeg føler, han kalder mig til. Og jeg føler, han kaldte mig til nogle ting på en måde, og også og nemlig, som jeg havde at læse og studere, da jeg var barn og yngre, så har han kaldet mig og givet mig lyst til at læse i forskellige bibler, i danske og udlandske, gamle og nye, og ligesom forstå Bibelen og hans ord bedre, fordi der er forskellige udgaver, og desværre jo nyere, jo mere mainstream den er, desværre så er den bare ikke helt, hvad den har været. Det er også interessant, det ved at finde ud af det, men det følte jeg, han kaldte mig til, og det skulle jeg gøre, men jeg blev sådan lidt for overmodig, og jeg følte også, at jeg skulle dele den her historie, og sige til alle, jeg vil helbrede, jeg har det bedre, og det har jeg også, men helbredelse betyder, at nu skulle du også lære at gå i helbredelsen. Fordi det, der sker med, når man er syg, for eksempel, om det er fysisk eller psykisk, så begynder man at have en anden måde, man lever på, overlever på. Hvis man for eksempel har det psykisk svært, så kan man begynde at undgå mennesker, have svært socialt med mennesker. Jeg har også undgået mennesker, eller kun været social, når jeg så havde indtaget alkohol, for eksempel, eller fået mine recepter, eller et eller andet. Nu skal jeg jo lære helt ædru, nu skal jeg lære. Der er rigtig meget, man skal lære. Jeg føler, jeg tror på, jeg er helbredt. Jeg tror ikke længere, jeg har PTSD. Jeg ligger ikke hver nat, og ikke kan sove. Jeg ligger ikke hver nat og bliver fuldstændig angrebet af dæmoner, eller og oplever de her traumer, jeg ved ikke. Jeg er ikke igen i grebet på den her pimp. Jeg er ikke igen voldtaget nat efter nat, som jeg har været faktisk mange år efter det. Der også har været med til at holde mig syg og på gaden og i fattigdom, og uden at kunne passe et arbejde. Jeg kunne slet ikke have nogen stå bag mig. Jeg kunne ikke have været mange mennesker. Jeg troede hele tiden, jeg ventede på det næste angreb, jeg ventede på det næste overfald. Jeg stolede overhovedet ikke på mennesker. Jeg ved ikke, om normale mennesker kan forstå, hvordan det er at have det kronisk sådan der. Men sådan har jeg haft det kronisk. Kronisk angst, kronisk følelse af at være angrebet, om jeg bliver det eller ej. Kronisk følelse af usikkerhed, kronisk sådan anspændthed, hjertebanken. Der er mange måder at beskrive det på. En kort måde er at diagnosen PTSD på det, og sige, at det skulle bare lukke resten af livet. Men det tror jeg ærligt ikke på. Jeg tror ærligt, at jeg er kureret for PTSD. Jeg tror på Gud, han har taget det fra mig. Han kan også tage det fra dig derude, så kæmper med det. Men fra den dag, at det er blevet taget, og min rygsmerter, altså min ryg er bedre, men fra den dag, det bliver taget, skal jeg gå i det, ikke? Og hvordan skal jeg bruge det, ikke? Skal jeg nu lave alt eller intet? Hvad skal jeg lave, ikke? Og jeg begyndte så også at studere Bibelen og læse og søge Gud og høre lovsang, som jeg havde lovet Gud og fortælle det her videre, men jeg ramte bare mur. Jeg følte bare, at der er rigtig mange, der ikke gad høre på det, eller jeg ville høre det delvist. Altså, også da jeg fik lov til, at jeg blev spurgt om, jeg ville dele i kirken, så ville de gerne høre om det der gudsmøde og hvordan min ryg blev halvbredt. Men de ville ikke høre hele mit vidnesbyrd. De ville ikke høre, hvordan det hele startede. De ville ikke høre på, at jeg tror, at Gud skabte planterne så meget til os. De ville ikke høre på, at jeg startede med at opleve Guds nåde og forstå og høre og kende Gud, ved at han puttede noget for dyrene i mit hjerte, og jeg blev veganer og helbredt, så startede der. Ikke fordi jeg tilbyder frugt og grøntsager. Men at der er helbredelse af at spise den originale maddiæt, som Adam og Eva spiste i haven, den tror jeg stadig for os er den bedste for dyrene, de kan holde sig i live, men den er også bedst for os at få vores helbred. Og selvfølgelig kan vi spise for meget sukker og fedt, og det er så heller ikke sundt, men der er rigtig meget animalsk, der ikke er sundt, og jeg tror på, at fordi jeg indtog en masse død, en masse animalsk, derfor blev jeg ved med at kæmpe rigtig meget sygdom. Jeg kæmpede med så meget sygdom, fordi jeg havde bare overhovedet ingen energi. Men det kan være en anden video, vi tager specifikt om det. En anden gang, jeg selv laver sådan helt ude, hvordan jeg synes, den skal fortælles. Det tror jeg godt på min anden nye kanal, Vegan Jalisten Nat, det skal være helt ærligt til dem, der har lyst til at høre om Gud og healing. Nu skulle den her egentlig handle om hvordan det er at være i bolig. Men ja, generelt er jeg glad. 2 år plus, og jeg synes, vi har ikke det hele hjemme, men vi har, hvad vi skal bruge. Og med Guds tid og Guds nåde, skal vi nok få de sidste mange ting i hus her hjemme. Og hovedsageligt er jeg glad. Jeg er ikke i arbejde, jeg er førtidspensionist, men jeg prøver sådan at øve mig på at tatovere igen, jeg prøver på at male. Jeg har jo haft
malet og begyndt solgt lidt en gang imellem, og en, der har haft et malerværsted på psykisk sårbar en periode, der desværre ikke overlevede efter skilsmisse og lockdowns, men jeg har ikke givet helt slip på det, at jeg er sådan, jeg føler, jeg er creative to create, jeg er sådan kreativ, jeg er nok en kunstnertype, om jeg så sælger eller ej, og det har selvfølgelig nok heller ikke hjulpet at flytte til en lille by uden bil i Jylland. Jeg har næsten overhovedet ikke solgt noget, mens jeg har boet her, og det er måske bare ikke det, der er planen, eller det ved jeg ikke. Jeg er så glad for, at jeg har min pension lige nu, og ja, det med Muay Thai boxing, det mit problem er en alt eller andet person, og det var også det, jeg gjorde med Muay Thai boxing. Det var, sidder lige nu med et ben, jeg fuldstændig smadret selv, når jeg skulle spille for en danke i klubben. Det var en kombination af, min træner holdt mit ben, og jeg nok havde for store benskinner på, og jeg kørte efter og troede, jeg skulle lave en Bruce Lee move. En gang under en kamp eller sparring, det var rent sådan noget træning, teknik, øvelse, så det var sådan, ja, jeg anede ikke, at mennesker kunne bare brække sit ben så lidt. Jeg har allerede været i dyb sparring med flere gutter dernede i klubben, og en gang fået blodtud, og lige pludselig brækket ben af, jeg skal spille fandango, så jeg tror tydeligvis, jeg tror ikke Gud har såret mig, at Gud har brækket mit ben, men jeg tager den her oplevelse som lidt i rettesættelse, som lidt, at jeg skal nok acceptere at være hjemme. Jeg har det her problem med, at jeg føler, at jeg skylder, jeg føler, at jeg skal gøre noget, jeg føler, at jeg skal please nogen. Og faktisk nu, hvor jeg har fået pensioner, nu hvor kommunen ikke er ude efter min jobprøvning, og nu hvor jeg ikke skal være bange på sanktioner, at jeg skal i jobprøvning, og at jeg skal tvinges til jobplaner og behandlingsplaner. For det tror jeg også er noget med til at gøre mig mere syg, at jeg har, selvom jeg er ude til, har lignet en, der bare kunne gå hjem og lave ingenting, så har systemet været rigtig hårdt ved mig. Nok fordi jeg måske kunne virke mere stærk, end jeg har været, og nok fordi jeg har været mere veltalt, og måske ikke delt alt for meget for hurtigt med, hvordan jeg har levet livet, hvad jeg har oplevet i frygt for dom mange år i mit liv. Men nu har jeg faktisk lov til faktisk slappe af. Nu har jeg et ben, jeg har fået smadret. Min ryg er helbredt. Det har været helbredt i et år, hvor jeg egentlig har fået rygsmerte i mange år. Og så brækker jeg mit ben præcis på cirka klokkeslættet på et år, hvornår jeg trænede Muay Thai-boksen, og jeg var lige blevet godkendt til kamp, og jeg tænkte, nu skal jeg være kæmpe, og måske skal jeg tjene penge på det. Og måske blev sådan lidt drevet af, måske er der penge i det, og sådan noget med penge eller et eller andet, jeg ved det ikke. Jeg er stærk, og jeg er sej, og hvis jeg ender hjemløs igen, så kan jeg i hvert fald smadre folk, hvis der er ingen, der smadrer mig. Det var bare ikke et guddommeligt hjerte, jeg længere helt gik i. Det var ikke derfor, Gud havde helbredt mig, for jeg skal klare mig uden ham. Måske har han nemlig ladt mig gå med de her smerter så længe, til jeg anerkender, at jeg kan ikke uden ham, eller kan ikke uden nogle andre mennesker altid. At vi har brug for næste kærlighed, vi har brug for hinanden, vi har nogle gange brug for en højere power, og det er okay. Jeg ved ikke, hvorfor nogle af os mennesker, der er udsat for rigtig mange ting, vi har sådan en forestilling om, at vi skal bare kunne være alene, og vi skal kunne klare os selv altid, og vi skal ikke spørge om hjælp. Det er okay at spørge om hjælp, og det er også okay, at nogen dømmer os, for at vi spørger om hjælp, og det er også okay, at vi får nogle nej en gang imellem. Derfor skal vi stadig prøve at bede om hjælp, hvis vi har brug for det. Selvfølgelig skal vi ikke gå rundt og naspe på andre og udnytte andre mennesker, men der har ingen skam i spørge om hjælp, når man har brug for det. Og vi ved udmærket godt selv, hvornår vi har brug for hjælp, og hvornår at, vi godt kan selv, de fleste mennesker i hvert fald. Så ja, men jeg tænker, ja, men jeg var lige for at sige det med benet, så det er det dårlige, der er sket, men ja, nu har jeg tid til at læse Bibelen. Det der skete, at jeg blev opereret så 3 gange nu, og det kan godt være, at det ender med at blive opereret 4 gange, så jeg er lige begyndt at gå igen. Jeg er blevet opereret for, hvad er det, 5-6-7 dage siden. Den her gang har jeg lige så mindre angreb, så jeg kan allerede gå og stå, men det gør selvfølgelig stadig ondt. Jeg ved ikke, om jeg har lyst til at se mit klammer. Det får jeg bare lov til her. Så. På den ene side. Men det har været sådan kæmpestort. Nu er det kun en her i midten. Jeg har også noget på den anden side. Så det, jeg brækkede mit ben 3 steder og har fået en masse metal op. Og sådan, og har stadig ondt. Og jeg ved ikke helt, hvordan mit ben kommer til at fungere. Jeg kan ikke gå på trapper. Jeg kan ikke stå for længe. Jeg har ondt. Men nu skal det også have lov til at heale. Og når jeg får alt det her metal ud, så bliver det helt normalt. Jeg ved, at Gud har helbredt min ryg, han har helbredt min psyke, og jeg tror på, at han også skal helbrede det her. Men nogle gange, så bruger han også nogle ting i vores liv. Det kan godt være, at Gud ikke har brækket mit ben. Men måske så siger han det der nat, det er okay, du skal ikke rende rundt, for jeg havde allerede travlt og fik lejlighed med, inden vi overhovedet selv havde råd til mad hele måneden, og betale vores regninger, og havde fyldt lejligheden op af møbler, så var jeg allerede travlt med at hjemløse spise og sove, og tænke hjælp det næste, som du vil gøre med selv, og åbne døren for Jehovas vidner og mormoner, fordi what was Jesus do? Men jeg er ikke Jesus. Jeg er follower of Jesus. Det er jeg blevet, jeg. Men vi må vælge vores kampe, og Gud elsker en glad giver, så vi skal give. Vi skal hjælpe. Men når vi begynder at give, hvor det går ondt, hvor vi ved, at vi bagefter selv mangler,
så har vi givet for meget af os selv. Og det er det, jeg er ved at lære nu. Som jeg føler, at jeg er helbredt, og jeg har det bedre. Så er jeg ikke kæmpe økonomi, jeg har ikke en kæmpe fin job. Og så jeg prøver at male lidt, og prøver at øve mig på tatovere, så er det ikke noget, der giver penge endnu. Så jeg kan ikke bare åbne døren og sige, nu er det her bare en kirke og et herberg, og vi kan alle sammen her synge lovsang og have et herberg her, fordi så er jeg på gaden igen og midt igen. Det er helt sikkert. Så jeg tror, Gud også bruger den her situation til at sige, jeg kunne sagtens gøre sådan her klips på fingrene og hele det fuldstændig. Ligesom jeg gjorde sidste gang. Men du lærte lidt af, at jeg har været syg mange år. Du lærte, at du skal bede om hjælp. Du lærte, at du kan ikke alt selv. Men igen, du blev lidt grebet af at gøre det hele selv og kun selv. Og måske tænke på penge og være stærk. End at tænke på at læse og studere og søge mig. Hvad vi havde egentlig aftalt for den her healing. Jeg føler lidt, at jeg har en aftale med Gud. Så jeg tror, han bruger det til at lige sige ro på nat. Det der problem, at du kan være lidt damp i det. Nu må du skulle sidde i den sofa der, og det tager den tid, du tager, og jeg føler Gud ikke, jeg føler ikke Gud straffer mig, og jeg føler jeg selv Gud derned, og det er sket. Men jeg føler måske, at det var lidt en fejlfortolkning af min oplevelse. Jeg tænkte, åh, det går endnu mere fedt at fortælle folk, og sige, ikke nok mere før, dog man kunne gå og stå, så ondt havde jeg, kunne ikke engang sove og have ro, så kunne jeg fortælle dem, at nu er jeg bare fighter, nu er jeg mor i thai bokser og kan smadre folk. Det var måske lige over sådan vurdere, hvad Gud faktisk sagde til mig, ikke? Eller lægge noget til, så var min egen kødelig lyst, og ikke min sande, åndelige rejse og udvikling her i livet. Så ja, jeg kan godt gå og stå, og jeg tænker også, at hvis jeg kan finde ud af at sætte den her telefon ud af den her standardting, der også er lidt i stykker, uden at jeg kommer til at slukke, så vil jeg faktisk gerne vise jer rundt mit fine, fine hjem. Jeg har vist lidt før på TikTok, og vist også på YouTube og Facebook. Men nu vil jeg vise jer sådan en fin, hel rundvisning. Og der er ikke helt så pænt rent, som jeg vil have det. Forgive mig, jeg er ikke så meget på benene, og jeg er bare glad for Dimmer, han arbejder, så det er måske ikke helt perfekt. Men jeg vil vise jer, hvordan I er med, det ser ud. Og vise jer, hvor jeg maler ved sådan noget. Og noget rigtig, rigtig fedt, jeg faktisk skal fortælle. Jeg har sagt det i nogle videoer før, men jeg synes, det er relevant i forhold til den her. Og hvad det i hvert fald fører til, jeg har også haft skrevet nogle artikler. Hvis nogen har fundet ud af det, så vil jeg godt lige skrive. Jeg har også startet på at skrive nogle bøger, det går nok langsomt. Skal ikke lige regne noget i forløb. Men jeg har lavet nogle skriv på Facebook, og jeg har også skrevet, det er blevet opdaget på, så blev jeg spurgt, om jeg ville skrive noget i sand, hvor jeg også har været frivillig. Dem der også har med awareness omkring hjemløs i hvert fald. Så de kan ikke gøre så meget for hjemløs, så snakker de meget om problematikker og prøver at møde politikere og sige, hvad der er galt derude og sådan. Dem har jeg skrevet en artikel på et tidspunkt. Og jeg har også, hus forbi har spurgt mig, om de måske skrive en artikel om, og der var faktisk nylig hus forbier, og faktisk begyndte sådan. Fordi jeg ville heller ikke i mange år, fordi jeg nok var stolt. Jeg troede ikke, det var for mig, jeg troede kun for de gamle eller et eller andet. Og ja, men jeg ville ikke rigtig være hus forbier i starten, og det vil også sige en fejl. Har man økonomiske problemer? I dag så vil jeg hellere gerne gå ned med et par aviser igen på hus forbi, end jeg vil sælge mig selv for eksempel, eller havne på gaden igen. Men på det tidspunkt, der jeg var ved at blive hus forbier, var jeg ved at springe ud som hjemløs, og begyndte at sige det offentligt, viste jeg ikke meget op i, da jeg var yngre. Jeg sådan, altså var jeg helt vildt ren, og han var skarp på, og sådan sørg for mig, så gik i genbrugen og finde nogle smart nye Adidas sko eller et eller andet, så bare ikke så hjemløs ud. Og derfor så har folk nogle gange heller ikke hjulpet. Man skal heller ikke spille på det, man skal ikke prøve at være ynkelig eller hvad med at gå i bad, når man f.eks. sælger hus forbi, og man allerede har en lejlighed, men man bare har svært med at få det til at køre rundt. Hvis ikke man skal spille på at være ynkelig, men man skal heller ikke gøre mere, end man kan. Jeg har jo brugt penge på at være medlem af svømmehaller og fitnesscenter for at være sporty eller være i form eller være badet, for folk ikke kunne se på mig, at jeg har brug for hjælp, og derfor har folk måske heller ikke, der vil måske hjælpe, stoppet op og sagt, hey, har du brug for en hånd? Fordi det ligner ikke, jeg havde brug for en hånd. Jeg har gemt det for godt, men Husobi har selv skrevet en artikel om mig på et tidspunkt, og de lavede også noget af stafetten, der skrev jeg en artikel, og her igen for ikke så mange måneder siden, har jeg også skrevet en artikel om mit liv i prostitution og menneskehandel. Det blev så med at være sådan lidt mere selve prostitutionsdelen,
som er også vigtigt, fordi det er jo ikke alle kvinder, der havner i prostitution, fordi en mand tvinger dem til det, og det er rigtig forfærdeligt i en helt anden grad. Men begge ting er faktisk hårdt og forfærdeligt. Og man så selv vælger det her, så er min opfattelse, at der er ikke nogen kvinder, der bare selv har valgt at blive prostitueret, fordi at det kunne være sjovt. Det har altid været, fordi der har været en form for svigt, sygdom, økonomisk pres og mangel, til at de måske snuser lidt til noget sugar dating først, og finder ud af, at det ikke er meget anderledes, og lige pludselig ender det i hardcore prostitution, om det er under en mand, eller om det er frivilligt, fordi man ikke kan passe et andet arbejde, ikke kan leve af en kontanthjælp. En sådan historie derude, der er mange derude. Hjælp med lille, vi har ikke sådan en hjælp, vi har hørt om, så er jo sådan noget hjælp ud af rockermiljø programmer i Danmark, men aldrig nogensinde har jeg blevet tilbudt et hjælp ud af prostitution tilbud, også da jeg begyndte at snakke om, hvad det var, jeg kæmpede med, så kunne jeg jo komme og få en recept, jeg kunne komme og gratis til psykiateren. Jeg har også på et tidspunkt været et sted, der specifikt har med sådan nogle kvinder at gøre, der er udsat for at være solgt om selv eller andre, så selv da jeg der blev skilt med min eksmand under behandling for dem, der endte jeg altså med at blive på havn på gaden igen, og ikke engang kunne komme fortsætte min behandling dernede, fordi kommunen betalte behandling, og jeg så var åbenbart mellem kommuner, der ville skændes om, hvem der ejede mig. Så kommunen ville ikke give betaling til stedet, så jeg kunne ikke fortsætte mine samtaler der, og de havde også et krisecenter tilknyttet, men det var så ikke for dem, der har dyr, og jeg har jo dyr, ikke? Jeg er allerede kommet af med min kat, jeg har min hund tilbage, jeg kan ikke også komme af med hende. Lidt dyr har jeg brug for her omkring mig, undskyld. Og min hund, hun er jo ikke så selvstændig som katten. Min kat nærmest flyttede hjem til min ven og blev der, hvor min hund er meget mors baby og har lyst til at være med mig. Jeg havde aldrig givet min kat væk, hvis jeg ikke følte, at min kat hun ville blive der. Men vi besøgte den her ven her, Martin, onkel Martin. Og det endte med, når jeg begyndte at pakke mine ting og så gå derfra. Når vi skulle gå, der virkede det ikke som hun ville med. Hun virkede fornærmet og hun virkede generelt irriteret på mig. Og der lyttede jeg altså også til dyr. Altså, og kigge på hende, kigge på ham, og jeg kunne godt sige, at hun ville gerne blive der, og han sagde, at hun også gerne blive her. Og først blev det sådan en midlertidig til noget ferie, og så var han glad for hende, og jeg kunne se på hende, hun trives godt der og sådan, og jeg blev ved med at ikke have tag over hovedet. Jeg endte med at være hjemme et år efter, så hun fik lov til at blive der, så selvfølgelig skal hun blive der, det bliver han ens hjem nu, der er ikke noget der. Så men det med, at vi ikke har sådan nogle hjælpeprogrammer til at komme ud af hjemløshed, det er også et problem, men nu var det bare for at fokusere på i dag, om det der med overgangen fra hjemløs til i bolig, den der. Der kan bare virke som sådan en hurtig identitetsskifte, og hvorfor er det nogen, der havner i hjemløshed igen? Og det kan jeg sige, hvis de stadig har sygdom, men jeg tror allerede, jeg har forstået det. Sådan, det handler ikke om, at folk bare ikke vil være i en lejlighed altid. Det handler om, at der er ikke råd til at have en lejlighed, der er ikke råd til at blive ved med at betale en husleje, hvis man ikke har penge til det. Altså de fleste lejligheder i dag, altså den mindste kontanthjælp også, når man får den, hvad er den på? 6-7.000, ikke? Når man er under 30. Over 30 er den vel på 8.500-9.000 nu. Det lyder da super fantastisk, og min samlevende pensionssats, som vi også har lavet på i en tid, to mennesker og en hund, der var udbetalt på 10.000, når man er samlevende, og man har noget offentlig gæld, kommunen også trækker fra dig. Folk kan ikke leve på fra 5-6.000 kroner per næse, 7.000 kroner per næse i dag, det ved vi jo godt. Ikke både til el, varme og vand og mad, og have til lidt transport, om det så er til en bil eller til bus i ny og næ. Så sidder man altså bare fast i hjemløshed og fattigdom rigtig godt og længe tit. Og det er sådan nogle situationer, hvor andre måske, der har et netværk, der har en mor og en far, så de så kan flytte hjem til, eller de kan låne dem nogle penge eller et eller andet. Men sådan nogle som mig og min mand, altså. Jeg har flere gange fået afslag til at få et indskudslån på flere kommuner. Jeg har også spurgt i banken om lån til indskud osv. Det er ikke fordi, at de her mennesker, der er hjemløse eller havner i den her situation igen og igen, at det altid er bare fordi, de har drukket deres bolig op og fortjener at være der. Sådan ligger landet bare ikke. Og det er bare egentlig, der er det vigtige for mig at få ud her. Og især det der med gentagende hjemløshed og hvorfor folk ikke bare er glade og taknemmelige, når de er i en bolig altid. Det er fordi, at det er en overgang, og det er en proces, og det tager tid. Og man har nok brug for meget mere støtte og hjælp, end folk regner med. Og især når man så har været hjemløs, og man så ikke har et netværk til hjælp en. Der kunne man godt bruge lidt ekstra omtår den første tid, hvor alle de her ting, man har været udsat for, man ikke kunne rigtig tænke over, lige pludselig begynder at ramme en. Altså for eksempel, når vi kom ud i hjemløshed her, der sagde jeg faktisk bund ærligt til dem, I skal bare vide, at jeg er færdig med jer. Jeg ved godt, jeg er ny i jeres kommune. Og jeg ved godt, man skal det ene og det andet for at have en kontanthjælp. Jeg kommer aldrig nogensinde til at tage medicin, fordi nogen tvinger mig til det.
fordi jeg så ellers mister min kontanthjælp, eller jeg skal ikke tvinges i flere jobprøvninger, jeg fysisk og psykisk ikke klarer, at der overskrider mine grænser på det ene eller anden måde, for at få, om det er en kontanthjælp her. Jeg ved, jeg kan overleve på gaden nu, selvom det er svært, og gud vil det ske, hvis jeg skal leve af pant og hus og bil, og leve på shelterpladser. Hvis det er Guds vilje af mig, så gør jeg det. Jeg kan ikke lege mere og mere. Jeg har brug for min ro nu. Det sagde jeg højt og ærligt her. Og her fik jeg så faktisk ført det til en pension. Tak til nok, jeg havde en god kontaktperson, fordi jeg havde ikke selv regnet med, at jeg ville få det. Fordi vi ved jo godt, at det ikke noget, i hvert fald ikke i dag, noget folk for lidt eller hurtigt. Og jeg troede ikke, at jeg ville få det. Jeg havde allerede opgivet en kamp på forhånd i København. Selv når der har været en kontaktperson eller et eller andet, der har nævnt, jamen tror du ikke, du er en pensionsanmeldt? Så når man har nævnt det for kommunen eller et eller andet, så har de grint af det, eller sagt, at man kan ikke søge det som hjemløs. Der har været masser af gode undskyldninger. Men her i kommunen faktisk, der vil jeg sige, jeg savner mig i København, og jeg savner Sjælland. Men jeg tror, der er en mening med, at jeg havner her. Jeg er kommet her i en dejlig bolig, og jeg har fået en pension her. Måske ender jeg med noget flexjob på et eller andet tidspunkt, men endnu så skal min ben bare have lov til at hele. Jeg skal nok bare have lov til at komme ind i rytmen i det her med at være en kone, i det her med at være en bolig fast i en længere periode. Bare være en god. Og jeg får min hund, og ja, det gode jeg vil sige, det der med den artikel, der fører til, at en ting er, at mange har faktisk læst den her artikel, og jeg har aldrig solgt så mange aviser, som jeg havde den måned, hvor jeg havde en avis, en artikel i oktober. Der solgte jeg, tror jeg, over 20 aviser, 30 aviser, tror jeg. Og normalt, så kan jeg ikke engang sælge så mange aviser på en måned. Altså, det er en god måned for mig, hvis jeg har solgt 10 aviser. Og så er der nogen, der er flinke, der giver lidt ekstra, eller ikke tager en avis med. Men fysisk har jeg ikke kommet af med mere end 10 aviser om måneden. Det har jeg haft rigtig svært med. Om jeg så har stået tit, så her er det mindre byer, ikke så mange. Der er også mange fattige og udsatte, så der er ikke mange kunder. Så der er mange, der stopper og siger hej. Så har det jo ikke været noget, man kan tjene mange penge på. Men der er nogen, der læser min artikel og har åbenbart været så rørt, og jeg ved ikke engang, hvem det er. Men de har været så søde og kontaktet Husaby og sagt, at de vil hjælpe mig, der har skrevet den her artikel her. Og sendt 5.000 kroner til Husaby, som de skulle bare give mig. Og det har været en fantastisk gave, og det jeg har valgt at bruge dem på, det har været på... Jeg viser jer lige lidt lejligheden, men jeg fortæller lige, hvad der sker. Viser over i stuen, og jeg kan også godt lide det her med åben, der er det der med, du ved... De der små skader, jeg stadig måske arbejder lidt på. Ikke skader, men bare, jeg skal vende mig til, jeg er ikke så god til at lukke små rum og sådan der. Stadig sådan, jeg er blevet bedre til det, men jeg er ikke så vild med det. Så jeg viser over lige min stue. Jeg har forsøgt at genoprette kontakten med en søster, i hvert fald her i Jylland. Og det var også lidt derfor, jeg kom herud, for jeg vidste, der var nogle måske lidt svigtede børn. Og min søster, der måske... var den sidste, jeg tænkte, der var værd på at arbejde på, måske have en relation til, der havde lovet mig, at hun havde i hvert fald taget sig sammen med de ting, jeg var uenig i, hun gjorde. Uden at udstille hende for meget, så er jeg ikke enig i hendes livvis på mange måder, og hun havde lovet, at hun ikke gjorde de her ting mere, og det var helt vildt gået over mig, men det har det gjort igen og igen i livet. Og igen og igen, så følte jeg, at relationen var meget ensidig, hvor jeg hjalp meget den ene vej og gav meget for mig, hvor der var ikke meget hjælp og kærlighed. Retur den anden vej og omsorg og forståelse og trøst og kram for, hvad jeg har været igennem. Her var det sådan, at nu skulle jeg hurtigt være der for storesøs igen og kramme hende, hjælpe hende, være der for hende. Låne hende penge, gøre rent for hende, acceptere en masse ting, hun gjorde, som hun lovede, hun ikke ville gøre. Derfor havde jeg droppet hende for længst før. Men hendes børn, de er så i plejefamilie og på børnehjem. Og det er jeg sådan set rigtig ked af, at de fx ikke er hjemme hos mig. De blev taget på et tidspunkt, hvor måske man kunne have overvejet, at jeg havde en lejlighed, hvor hun faktisk boede sammen med mig og faren. Og jeg prøvede at hjælpe dem, og i stedet for at de hjalp forældrene eller næren bragte dem hos mig, så valgte de at give penge til en fremmed familie til at tage sig af dem. Og mig og min søster, det er lidt forhold og venskab, vi havde. Det sluttede rimelig bræt der, og ja, jeg blev også meget hurtigt hjemløs lidt på grund af det, fordi der var lidt det hele, der skete på en gang. Jeg var på kontanthjælp, jeg blev ramt af loftet, samtidig med at jeg prøvede at hjælpe min søster og hendes kæreste, der boede hjemme hos mig, til 1.500 om måneden, de ikke engang kunne give, og ville låne penge ud over det, hvor jeg prøvede at komme ud af prostitution, og kunne ikke rigtig mere, så jeg prøvede det i en periode, hvor jeg prøvede at leve sådan et dobbeltliv, og prøve at være der for dem, og
hjælpe det barn, der allerede var født, og hun var højgravid, og ja. Det skulle vi ikke snakke om. Men de to børn der, de er altså 8 og 10 år i dag. Og de har været forbi to plejefamilier, og den ene han er allerede på børnehjem. Så nu har jeg savnet meget i mit liv. Det var simpelthen bare et barndomsværelse, og det var hårdt at tage tilbage til. Det jeg har jeg været så sjalu på andre mennesker, der brokker sig over, at deres mor og far ringer og tjekker til dem, der brokker sig over, at det er pinligt, hvis de viser deres barndomsværelse frem eller andet. Jeg ville ønske, jeg havde barndomsværelse. Jeg ville ønske, når livet var hårdt. Jeg havde en kære mor eller en kære far eller en kære mormor til hjælp til, der kunne tage sig af mig. For eksempel min mormor, der var det eneste fornuftige menneske i mit liv, hun døde tilbage i Polen, da jeg var 12. Så der var ikke noget børneværelse tilbage til mig i rigtig mange år, meget tidligt. Så jeg har rigtig gerne vil have, der er en stue her, et soveværelse. Jeg vil rigtig gerne begynde at lave et soveværelse til børnene her. Men i starten, så havde vi jo ikke engang en seng, og vi har nået at få en seng, det vi har fået nogen. Og vi havde bare sådan to boksmadrasser liggende derinde, så jeg kan ikke engang sådan sige til børnene, sådan, jeg kunne have kommet op på hovedet bare få lov til at se lidt nu. Som moster, det er ikke normalt, moster eller onkler får samvær, men det har jeg altså kæmpet igennem, og som jeg ikke har været i de børns liv i flere år. Jeg har fået samvær, jeg har fået lov til at se dem en gang om måneden, eller en årsag, jeg har kommunen sat det ned til halvanden måned. Men jeg tager fat, og jeg bliver ved med at sige, at jeg vil se de børn mere, og jeg er begyndt endelig at få dem herhjemme også. Godt nok under observation, vi tager det, der er ikke noget der, vi har ikke noget at skjule. Vi vil gerne være onkel og moster for de børn. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave børneværelse til dem, og det børneværelse, det lykkedes lidt hurtigere, end jeg regnede med. Tak til de her 5.000. Fordi jeg har brugt dem fornuftigt, og det viser jeg faktisk lige nu her. Her kan I se min fantastiske stue, først og fremmest. Og se vores fine smart tv fladskærm. Og her er Chicas penthouse derovre. Alle hendes dejlige ting. Det er der i den der sofa, jeg har siddet i og snakket til, og det er en, vi har fundet på noget store skrald hernede. Nogle andre har været søde at hjælpe os med at få det hjem. Og det samme med den der stol, den er også for store skrald. Og bordet derinde. Der, det er lidt Dimas office, hans stol. Det der bord. Og det der, det er også for store skrald. Det her, det har vi fået af en præst eller en frikirke her i byen. Også nogen, der hjælper os med vores første varme- og elregning. Da vi ikke lige havde penge til det, lånte de også nogle penge. Vi kunne afgå dem. Vi er nået til det punkt, at vi faktisk har en fin stor sofa, vi begge kan sidde i. Det er også helt nyt, det har vi kun haft i snart 2 måneder. Den har fået en naboen, min dejlige søde nabo, der har selv fået en større sofa. Og hun vidste, jeg går her og ligger meget hjemme med mit ben endnu. Så fik vi hendes sofa. Her har vi et bord også, og nogle stole, der også er skrællet. Den her fine gamle, den har vi også fået naboen. Og så har vi seng herinde midt i det hele, for nogen vil man sige, men jeg kan rigtig godt lide placeringen her. Og den har vi fået også gratis af en, der hedder Dennis. Det var en fantastisk gave. Det er en, jeg egentlig heller ikke kendte så godt, der skrev sig på Facebook, der engang havde købt nogle malerier af mig. Jeg havde udstillet en frikirke. Han sagde, hey, kan jeg bruge en seng? Han havde fulgt med på Facebook, og ja, det kunne vi, og den er vi rigtig glade for. Det er egentlig gangen, det her, man kommer ind faktisk, det er rigtigt. Du kan se udenfor, at det er et rigtig hyggeligt område, jeg bor i. Det her spejl er en, jeg har fået, som nogen fik her fra deres dødsbo, fra deres afdøde mor. Den her pind her, til at hænge Chicas tøj og ting, og de her pinde, der hænger her, det er noget, en mand har lavet i hånden, hvor jeg har stået på torvet og solgt malerier her i byen. Som ikke så mange gange mellem, så det lidt. Men der var en anden mand, der lavede sådan nogle her, og der købte den af ham. Det var galt for dyr dommer, hvor han egentlig fundet de her pinde herinde i turen. Og han har gået ture i skoven, løb på stranden, og så har han lavet sådan nogle her. Og det er så blevet til vores fine gang, og fungerer rigtig smart her, fordi det er ikke den største gang. Den her ting har vi også fået af Dennis, der gav os sengen helt gratis, og han kom endda ud og kørte det ud til os fra Sjælland af. Rigtig god stil, vil jeg sige. Så det der med flinke mennesker, det gør altså en forskel. Så ja, det her i hele stuen, sådan i helhed. Og så er der lidt åbent køkken her, men jeg viser jer lige først toilettet. Det er flot, det nye renoverede toilet, det synes jeg er så flot. Jeg har aldrig boet så flot her, ærligt.
Ikke hvor det har været hos mig selv i hvert fald. Og vaskemaskinen, altså der havde vi altså heller ikke haft endnu, hvis vi ikke havde fået en af en nabo, der har været siddet her, der er flyttet. Har vi fået den helt gratis, ellers så havde vi heller ikke det stadig at skulle vaske i hånden eller på vaskerier, der kan være rigtig, rigtig dyrt, når man ikke har det hjemme. Det her er nu det eneste, vi har købt som nyt, sådan her reoler her. Den reol, som fjernsynet står på, og fjernsynet, det er faktisk, så vi har en ny ting herhjemme. Og her kan jeg se min smukke mormor, det er hende, der var som min mor for mig, fra 0 til 7 år tilbage i Polen. Faktisk til jeg var 12 år. Næsten 13, 12,5 år. Jeg døde, hun har besøgt hende stadig på lange ferier, når min mor i Kåre skruer, så elskede jeg at komme til hende. Men ja, det vigtigste der, jeg vil vise jer, det var faktisk, det er også en der er også flot maleri her, det må jeg også gerne se. Det er til salg, hvis det er. Men det her, det er det, der skulle være soveværelset. Det her, vi har brugt de 5.000, vi har fået af en anonym donor, som jeg ikke engang ved, hvem er, men man skal takke. Men hvis you're watching this, thank you very much, de 5.000, du har givet hus og vi til os. Det er gået til at lave et børneværelse til mine søsters sønner til den dag, de forhåbentlig må begynde at komme og sove her. Så de altid ved, at så længe vi i hvert fald har en lejlighed, så har de et sted, de kan kalde deres hjem, om det ikke er et sted, de bor fast. Så bare de ved, der er et værelse til dem her. Der købte vi de her to sovesofaer i Jysk for 1400 stykket. Det her bord, det er et, vi har fået af nogen. Og så det der lille tv-bord. Det har vi købt for pengene også i Jysk som nyt. Og tv'et, det er faktisk det, vi havde i stuen før. Vi købte det, vi har nu, som vi havde fået af en... Også en nabo, var det, ikke? Og fordi vi har noget af to fjernsyn, det er sådan, det er egentlig ikke helt stykker. Det er også en nægt. Det er også et, vi har fået gratis, faktisk. Det er ikke et smart TV, det er fladskærm, men så har de det i hvert fald, hvis de kommer her. Og vi har, lige nu har vi ikke nogen spilkonsoller, men det kommer. Fordi de vil have den alder, hvor det er dejligt med sådan noget PlayStation og Xbox. Det skal nok komme. Men lige nu har jeg lånt i hvert fald af min gode nabo, der også skider os den sofa i stuen. Hendes Wii, som hun ikke bruger til hverdag, det er kun, når hendes børnebørn kommer på besøg. Så det har vi fået lov til at have her, så de har fået rigtig børneværelse her. Der skal selvfølgelig ind med at komme nogle hylder og nogle børnebøger og gøre det lidt hyggeligt og personligt, men så længe de ikke må bo her fast, så har jeg bare lavet det lidt neutralt, der kan fungere i mange år frem, tænker jeg, så uden at vide helt specifikt så meget om, hvor mange farver og sådan, de synes er yndlings og begrænset med penge, så har det her været en rigtig fin løsning. Der er 5.000 gulv til det, og gulvtæppet, det er også nyt, sådan et specielt gulvtæppe, men det er godt. Så to sofaer, og puderne er nye, og bordet og gulvtæppet, det er, hvad vi har brugt de 5.000 på. Så når man giver penge til en hjemløs og en eks-hjemløs, det behøver ikke altid betyde, at de drikker penge op eller køber stoffer. Det kan gå til noget så fantastisk som et børneværelse til nogle andre børn, der så forhåbentlig kan få glæde af det og føle sig lidt mindre svigtet i livet. Så vi ikke giver den her ting videre af svigt, ikke? I familier, der ikke altid fungerer bedst. Så her håber jeg, at de kan få lov til at sove på et tidspunkt. Og så kommer jeg tilbage her, til hvor vi nu var. Med min seng, der går lige ud til, og det er Chikas trappe, så hun ikke skal hoppe for meget op. Min hund. Men køkkenet er også bare fantastisk smukt og stort og lyst, så det elsker vi også. Det næste er sådan nok luksus, ønsker mig at hjem. Det bliver nok en opvaskemaskine på et tidspunkt. Men ellers så vasker jeg op i hånden. Og sidste måned er det her faktisk også en upgrade, faktisk. Nej, det var den her måned. Den her måned købte vi den her standende måned. Den her måneds upgrade i hjemmet. Og folk tænker, at det var sådan en åndsfri ting. Jeg har ligget og tørret ting på håndklædet, og der er ting tit sådan kalk ud, eller man skulle helt til skidt håndklæde, og det kunne lukke lidt sådan rådden. Så det her, det er altså bare upgrade, om folk kan se det eller ej. I love it. Jeg elsker bare det her køkken. Jeg elsker, hvordan det var. Jeg har nogle gode, lækre, nye skuffer. Og funktionelt og stort og rummeligt. Jeg kan godt lide en masse plads. Jeg kan godt lide at passe på naturen. Så jeg kan godt lide det der med ens eget hjem. Man kan bestemme, hvad for nogle ting man har.
godt lige bruge sæber, der ikke er duftige, for at passe på naturen, og bruge sådan naturbørster, og ja, det lavede jeg hamp nu, den også var ødelagt, den her klud her, den her svampeklud ting, det er sådan et naturprodukt. Det er sådan en glæde af et hjem, jeg bare elsker, som folk tager nogle gange for at have forgivet ved at have sit eget hjem, ikke? Så, ja. Se, den her fine ovn og alt det der, ikke? Og have et køleskab, altså det der med, når man er hjemløs, det der med at finde mad hele tiden, og ikke kunne handle tilbud ind, eller skal spise ud hele tiden, det gør også, at alle pengene bare ved at bruge på mad og transport, ikke? Det hjælper, at for eksempel, når jeg finder ud af, at smøret er til 12 kroner på tilbud, i stedet for de 18-20 kroner, det er kommet op på, jamen, så kan jeg købe mange af dem, når jeg har et køleskab og putte dem i, ikke? Det betyder altså bare meget. Så, ja, og vi er vegan, så veganske oste fra Lidl og sådan lidt hit. Den her kakao elsker vi også, by the way, hvis vi nu skal lave reklame for nogen, så let's do it for some good products. Så, ja. Ja, det her er dangerous. Jeg skal faktisk passe på, som jeg vil gerne, jeg begynder at blive tyk igen, fordi jeg går jo hjemme med mit ben her, der trækker lidt ud. Der er ikke andet end bare at spise risengrød eller budinger eller et eller andet. Så. Og min aller yndlings, det er, at vi bor i stuen, og der er en have. Det er det, jeg var simpelthen så solgt på, og det er nok mange sidder hjemløse har brug for, at man stadig alligevel ikke føler, at man er et lille fælles, selvom man er tæt på naturen og tæt på at komme ud og luft. Det har været virkelig dejligt for os, det er vi rigtig taknemmelige for. Og der har vi købt det her bord her, det var et køb, vi lavede med de her stole derude, og nogle vi har fået. Og bålpladsen, det er faktisk en, jeg har bygget selv af nogle sten tidligere, og bordet har efterladt her. Og den der ting der, det er også en vi har fået. Og det her hæk her, vi egentlig bruger, det er sådan en delhave vi har med overboen. Men den her hæk her, den har vi fået af naboen. Det er mest, at de kan komme ud. Og det der hæk derovre, det er, de må selv bygge uden at endda have nogle sav eller noget. Det er lavet på sådan nogle skrællede små paller. Og det kommer han også til at fortsætte til sommer her, når vi lige får eller køber nok paller igen. Det er også dernede ved, der er jo et skur også. Så derovre har han også lavet det mere, så Tikke kommer ind og ud. Og vi har skur her. Ellers, tada! Og der har vi også nogle fine møbler her. De kommer frem her om sommeren og står. Det er så dejligt, men lige nu så er det for koldt og for windy til dem. Her har han da også en carport, så når vi ikke har en bil, så er det her vores rides, de holder. Den her cykel, den har jeg altså overlevet på. Jeg har endda såret i den med hund og kat og alle mine ting på et tidspunkt. Så den er nostalgi der. Den er ikke en elcykel, men vi elsker den stadig. Og den er allerede 6 år, tror jeg, og den håber jeg bliver mange år endnu. Selvom en elversion havde været dejlig. Eller sådan en lille kabinescooter. Og det er faktisk en cykel, vi bare fandt på gaden, da vi stadig boede på Sjælland, omkring Roskilde i nogle buske. Så den har tjent os længe godt. Den var der ikke nogen, der savnede. De må have den på arbejde lige nu. Og jeg skal også passe på med åben dør, fordi jeg varmeregninger, de er altså bare dyre. Ja, vi er virkelig ved at finde ud af. Sidste varmeregning kostede mig altså huslejen over 5.000 for det sidste kvartal. Den gjorde ondt. Så, men ja, vi er her nu. Og her er der ved siden af sådan nogle udrum, vi har, hvor der er sådan en rensningsluftanlæg. Udenbart, vi skal have tændt her omkring. Jeg ved ikke, om der er noget med det der luftfugtighed at gøre herude. Det her, det er naboens. Det her, det er Chicas Ferrari. Sidste Ferrari, den er sort. Hun har også haft en rød en før, og en lyserød med det. Chicas platform. Og det er også sådan, at hun overlevede hjemløshed, når vi var på gaden. Og jeg har også benyttet mig til at putte ting i og til klare. Ja, der har lige en lort kørestol, der skal aflevere, når jeg er helt færdig med mit benforløb. Men lige nu, så kan jeg ikke gå så meget. Og skal jeg ud i døren, så skal jeg bruge den. Så jeg skal mere end, ja, jeg kan faktisk ikke engang gå en ordentlig runde om blokken endnu stadig, men det kommer. Det her er det her udrum, jeg så har lavet til min lille party smile mobbenkæg. Så da! Her går jeg på tus eller mal, hvor der lige er lidt rød til lidt maling eller et eller andet. Det er noget, jeg rigtig har holdt fast. Jeg har opgivet det der med at prøve at bevare mine møbler, når jeg har siddet fast hjemløshed. For det der med at opbevare eller have dem hos folk, eller betale opbevaring, det er faktisk rimelig dyrt, når man ikke har så mange penge.
Så jeg har bare startet på en frisk igen og igen i livet med noget, jeg har holdt fast i. Det hvis jeg har haft noget, der har betydet værdi for mig. Eller malerier. Hvis jeg kunne have det stående hos nogen eller på et herbergsværelse, så måtte give 3.000 for, eller hvad jeg skulle. Men det var nærmest bare for, at mine ting var der. Så har jeg gjort det. Så malerier har jeg bevaret min hobby eller min arbejdsperson, der måske ikke er den største indkomstkilde, så vil jeg gerne have lov til at kalde mig for kunstner, og så det er jeg. Så det er min gode space. Den her sofa har vi også fået i en kirke, og den havde vi dagen før, vi havde den der større, vi har nu. Men den fungerer fint her, til jeg skal male, eller være lidt alene og slappe lidt af. I stedet for faktisk at slå væk og være i telt nu, så prøver jeg at gå herind. Så jeg føler, at jeg kan slet ikke overskue, at min mand snakker til mig i dag. Bare du så være alene eller spiriteret, og jeg kan slet ikke fokusere. Jamen så siger jeg, at jeg går lige ind i krægerummet med et par timer eller i aften. I stedet for, og så ved han, hvor han har mig, og han ved, at jeg er okay. Men jeg bruger energi på det her, så i stedet for lidt, ikke? Her kan man se faktisk, det her en artikel, jeg snakker om før, jeg har skrevet for Sand. Man kan finde på nettet. Jeg var hjemløs uden det gyldne kort, hvor jeg snakker om hjemløshed og udlændingepolitik lidt. Og især udlændingsproblemer med forældre de første mange år i Danmark. Det har man bare ikke lige ret til, som en udlænding. Og det er nogle andre, der har skrevet, og det har været Roskilde Bladet. Og her er det nogle udstillinger, jeg har lavet før. Og der boede Slagelse. Der var jeg faktisk begyndt at male, sådan rigtigt. I Værstedet, der fik jeg lov til at udstille os. Og her udstillede jeg på Galleri Underkant, mens jeg var hjemløs faktisk. Så heller ikke fordi, mens man er hjemløs, er man ingenting laver og prøver på. Jeg drev både et malerværsted for psykisk sårbar og lavede udstilling, mens jeg var hjemløs og bad i jobprøvning hos Veganerpartiet og nogle andre ting. Altså, det er ikke fordi, man ikke lavede noget som helst. Gik med hus og bil, I var frivillig sand, og ja, det er fordi, at hjemløs altid ikke laver noget, som folk også tror. Det er ikke altid sådan, det hænger sammen. Så, men ja, hvis I har spørgsmål, er der et emne, I vil høre mere om, end noget, I har snakket om, eller er et helt andet spørgsmål i forhold til, have været hjemløs, eller være kommet i bolig, eller ja, bare et spørgsmål til mig, så er jeg en åben bog. Du spørger bare løs i kommentarfeltet. Så længe folk gør det i kærlighed og god tone, så er der ingen dumme spørgsmål. Så svarer jeg på det hele. Det har jeg lært af livet, at det er bedst at være ærlig og sige det hele. Og heller ikke gemme alt væk. Nu er det rigtig godt at dele. Og der vil være altid nogen, der dømmer, men der vil også være dem, der kan bruge det, du siger til noget. Og måske noget af det, jeg siger nu, kan hjælpe andre mennesker til at forstå, at de ikke er alene i deres situation, eller hvordan de måske kan hjælpe andre, der er i de situationer, som jeg er eller har været i før. Ikke også Chiksen? Nu skal mor snart ligge lidt ned igen. Ja. Men jeg vil sige tak for nu. Tak fordi du så med. Nu skal jeg hænge ud med Chiksen, kan jeg mærke. Kan jeg have en dejlig dag derude. Hej.